Ja, så går moren bare ned. Hun er ikke særlig sød, mor. Så. Nå, så gider vi heller ikke, hvor der er. Hej, stjerne mor. Det er så sult. Nej, nu skal han altså bare op. Var det en pige eller en dreng, der gik ind og huske? Victoria. En lille pige hedder Victoria, den lille isbjørn unge. Den hedder Victoria. Mor hedder Victoria. Ja, det er mor, det er han unge.